Maria, er grundlægger af Lille Yogahus og har specialiseret mig i yoga til børn, unge, børn med særlige behov og hele familien. For mange handler yoga om de fysiske øvelser, men yoga er så meget mere end det. De gamle yogier sagde, at som vi trækker vejret, sådan lever vi vores liv. Og åndedrættet, som er lige under vores næse, det er gratis at trække vejret, er omdrejningspunktet i yoga, som det er i livet. I dag vil mine fantastiske hjælpere, Victoria og Sofia, være med til at vise dig, hvordan du kan undervise børn i åndedrættets betydning for deres helbred og velbefindende. Og til det har vi nogle fantastiske åndedrætsskoler, som vi har brugt gennem mange år her i Lille Yogahus. Det er en visuel repræsentation for åndedrættets mekanisme og funktion. Og man behøver faktisk ikke sige så meget, man behøver heller ikke vide så meget om det. Man kan blot bruge dem her. Vi vil demonstrere 5 forskellige åndedræt for dig her i dag. Og vi starter med det åndedræt, der hedder ballonåndedrættet. Ballonåndedrættet er også det, man kalder det diafragmatiske åndedræt. Det er det dybe åndedræt, som giver signal til vores nervesystem om at slappe af. Og det foregår sådan her. Victoria og Sofia, hvis I holder hænderne sådan lige lidt ned under jeres navle, så I kan mærke maven. Og forestiller jer, at I har en stor ballon nede i maven, som vi skal fylde op med luft. Så tager vi en dyb indånding og starter med at fylde ballonen op. Nu er den fyldt op, så lukker vi luften ud igen. Vi kan ånde ind både gennem munden og næsen, men det er allerbedst, hvis vi kan ånde ind og ud gennem næsen. Vi prøver en gang til. Fylder ballonen op, og så lukker vi luften ud igen. Det var ballonåndedrættet. Det næste åndedræt, som Victoria demonstrerer, det er det, der hedder take 5 eller tag 5. Så Sofia, skal vi tælle, mens Victoria puster ballonen op her, eller puster åndedrætskuglen op. Vi tæller til 5. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5. Holder vi en lille pause, så kroppen er nu fyldt op med luft, og puster ud igen gennem næsen på 5, 4, 3, 2, 1. Det prøver vi en gang til. Så hvis du også holder dine hænder her på maven, så prøver Victoria igen. Og jeg tæller. Jeg siger 1, 2, 3, 4, 5. Nu er kroppen fyldt op med luft, og vi puster langsomt ud. 5, 4, 3, 2 og 1. Super godt. Det var tag 5 åndedrættet, hvor man indånder på 5 og udånder på 5. Naturligvis kan man også ind- og udånde på 4 eller 3, hvad der passer. Det næste åndedræt, Sofia, vil du demonstrere det, det er museåndedrættet. Hvordan trækker musmon vejret? I hvert fald rimelig hurtigt, tror jeg. Så, vil du vise, hvordan vi skal trække vejret, Sofia? Meget hurtigt, som en mus. Museåndedrættet. Hold da op. Det må jeg nok sige. Det var en mus, der trak vejret meget hurtigt. Kan vide, hvor lang tid sådan en mus lever? Yogierne siger nemlig, at jo bedre vi kontrollerer og trækker vejret, jo længere lever vi. Så hvor lang tid tror I sådan en mus, man lever? Bliver den meget gammel? Nej, det må man forestille sig, at den ikke gør. Og det her åndedræt, jeg fik mere energi af det. Hvad fik I? Fik I mere energi? Ja. Så det er et åndedræt, der kan give energi. Til forskel fra musen, så har vi et dyr, der bliver meget gammelt og lever rigtig længe. Det kan faktisk blive op mellem 150, nogen siger 200 år. Og det har sit hus på ryggen. Hvad må det er for et dyr, Victoria? En skildpadde. En skildpadde. Jeg ved, hvordan skildpadder trækker vejret. Vil du prøve at demonstrere, hvordan du forestiller dig, at en skildpadde trækker vejret? Så kigger vi godt efter Sofia. Wow, jeg føler mig helt rolig. Hvordan har du det, Sofia? Rigtig roligt. Så et langt og dybt og roligt åndedræt faciliterer vores afspændingsrespons i kroppen. Og et rigtig godt åndedræt at bruge, når vi skal være klar
parat til at lære, men samtidig også er afspændte og ikke bange. Så har vi et rigtig stort dyr, et kattedyr, der lever ude på savannen. Og det her dyr har en stor manke, og den kan brøle. Hvad må det her for et dyr? En tiger kunne det være. Vi kan lave, og en løve. Vi kan i hvert fald lave et stort kattebrøl. Så vil du tage den her, så tager jeg den lille. Så laver vi løveåndedrættet. Brøler som vi tager en dyb indånding ind, og på udåndingen brøler vi som en løve. Og man må godt stikke tungen ud. Man behøver ikke. Man kan godt. Man kan også bare brøle og få alt det ud, vi ikke gider bruge ind i vores krop. Er I parate? Ja. Den her løve havde jo ondt i halsen. Vi prøver lige en gang til. Og den her løve har slet ikke nogen stemme. Det føles rigtig rart. Nu tror jeg har plads til at spise lidt igen. Løveåndedræt. Så har vi et andet dyr, hvor løveåndedrættet gav det energi. Så det her næste åndedræt, det virker også beroligende. Det er et dyr, der kan blive meget langt, og det skifter ham, og det kan sno sig. Hvad er det for en dyr? En slange. En slange. Vil du vise os, hvordan slangeåndedrættet kan gøres? Det er meget så fint. Og slangen visler, den siger. Vi prøver en gang til, og så ser vi, om vi kan få alt det luft, der sidder nede i bunden af lungerne ud. Så vi virkelig skubber al luft ud. Er I parate? Okay, nu. Det føles rigtig rart. Det føles som, at man bliver renset helt ned i bunden af lungerne. Som sagt, sådan en åndedrætskugle kan bruges til at facilitere sunde åndedrætsvaner hos børn. Vi går ikke ind og fortæller børn, hvordan de skal gøre og hvad det handler om, men vi leger det. Hvis vi går ind og fortæller for meget om, hvad det gør, så kan der ske det, at børnene får et usundt forhold til at trække vejret, og der sker, at de vender åndedrættet om. Mere om det på et andet tidspunkt. Vi håber, at du får mod på at prøve de her fantastiske åndedrætskugler. De sælges via vores butik på www.lilleyogahus.dk. Så gå ind og kig og lad dig inspirere. På et senere tidspunkt kommer der en lille brochure, som også kan downloades om forskellige åndedrætsteknikker. Rigtig god fornøjelse. Men kom. Hej hej. Hej.